Hej, hej! Mit navn er Brian. Du er landet på den danske i min kanal. Velkommen til. Vi skulle ud og kigge på nogle billeder. Vi skal tage nogle billeder. Vi skal ud og gøre noget i mørke. Vi skal bruge noget udstyr. Det bliver første del. Anden del, det bliver lys og indstillinger. Tredje del, mere fokus på stjerner. Men der vil også være en lille smule lys deri. Og igen, vi snakker indstillinger. Jeg har delt den op i tre. Her kommer det lidt udstyr, vi skal bruge og have med ud i. God fornøjelse. Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbad, min kanal. Velkommen til. I dag har jeg tænkt mig, at vi skulle ud en tur. Nu er det her ikke en reklame. Det er inde med det, der er at gøre. Det, det har noget at gøre med, det er faktisk, hvad vi skal have dig i. Vi skal have nogle sikkerhedsbriller dig i. De kunne godt have været lidt renere. Det er lige meget. Vi skal bare kunne se igennem dem. Vi skal have noget lys med? Nå, den er simpelthen lige stået... Det er så genialt, Brian. jeg <laughs> har brugt batteri, mens jeg har været andre steder. Det har den her åbenbart også. Vi, jeg skifter lige batteri ind, vi kører, vi kører nogle steder. Den der, der er lidt mere strøm på, end den der. Ja, I kan godt se det. Jeg kigger lige ind i Ja, de er døde begge to. Og hvis det ikke kan gøre det, så har vi i hvert fald sådan en her. Der er lidt mere smæk på. Og den her. Og lidt mere smæk på. Yes, godt. Der er med den. Se, så har vi sådan noget, som hedder stjernekaster. Dem skal vi ud og bruge. Yes. Og vi har også nogle lange stjernekaster, og de tager lidt længere tid. De er ikke, er det er ikke så sjovt. Og så skal vi have en lighter med. Jeg vil foreslå en stormlighter i hvert fald. Det, det er ikke helt fjollet at lige foreslå sådan en, tror jeg. Nu skal jeg lige se. Kan jeg overhovedet finde ud af det her? Nej, det kan jeg ikke. Sådan, der er liv i skidtet, dog. Rigtig godt. For sådan en skal vi nemlig have brug for. Og hvis det er, at det der lys ikke er nok, så er der altid, øh, så er der altid lommelygt lys her i. Også. Det kan I godt se. Yes. For det, vi skal i dag, det er jo, at der er begyndt at blive mørkt igen, så vi kan faktisk allerede nu komme ud omkring 6-tiden og begynde at tage billeder og stjerner og nat og alt sådan noget. Jeg har ventet på, at det skulle blive godt vejr i gåsøjen, for der skulle være mørkt. Men Mørkt uden regnvejr, mørkt uden blæs, mørkt uden dit og datten, fordi jeg har haft en, der har spurgt ind til det her, og han hedder Kevin Pedersen. Han spurgte mig, mens vi sad og lavede en livestream, om jeg egentlig ikke kunne, kunne vise, hvordan jeg tog de her mørke natbilleder. Jeg har lige et spørgsmål til dig, Brian. Kom glad, kom glad, min gode mand. Hvad yes, har du? Nu kan, jeg se, nu kan jeg se, at du har smidt en del billeder op uh, på Facebook. Jeg ja, god for noget det det, nogle billeder, du selv har taget. Alle <laughs> sammen. Så hvis du rammer ind i, hvis du rammer videre, ind i en mappe øh, i, i et, eller andet, et, eller andet, sted, der har en mappe også, hvor, det, der også vælter med sådan nogle billeder. Jeg burde lægge nogle flere op på Instagram, e, men det har jeg ikke rigtig taget mig sammen til. Det, det er også lidt noget skidt, fordi det ville være skidt god, undskyld mit sprog, på de fugle. Det ville det virkelig. Men dit spørgsmål, Kommer der et, sådan en uh, video med det, hvordan du har taget de billeder der? Ja, yeah, jeg arbejder på det og vil gerne lige have, have fundet ud af hvordan jeg gør det, fordi det er jo mørkt og jeg bruger mit kamera til at tage billedet med, så jeg skal finde ud af hvad, hvad for et kamera skal jeg så bruge til at, at, at filme det med. Om det skal være fra mobiltelefonen, og så, eller eller om jeg skal eller om jeg skal vælge mit mit uh, 600D eller om jeg skal tage mit uh, Panasonic. Det har jeg ikke lige helt fundet ud af endnu. Øh, og og, og hvordan, jeg, hvordan det der med at optage, jo det er jo egentlig meget nemt nok, når det er, at det ikke er en video, men, men samtidig har jeg tænkt tanken om at lave en optagelse af, at jeg laver en video, så jeg kan vise redigeringsprocessen osv. Men jo, øh, det var faktisk et super godt spørgsmål, Kevin, og det ligger op til en video, kan jeg godt høre, fordi nu nu spørger du efter det, og jeg har selv gået og grublet lidt i det, og, og man, man er ikke rigtig kommet videre med det og tænkt, at det er nok så mange andre, der gør. Men det vil jeg faktisk gerne. Og så videre og så videre. Der til skal vi bruge min favoritlinse, 16-35. Det er godt nok kun en, en 4. Øhm, 4 stop, F, F4 stop, ja. Men, men den er stadigvæk, den er stadigvæk, øh, nej, ikke F4 stop, jo det er, så. Nu bliver jeg lidt i tvivl om, hvad der egentlig er, jeg sidder og siger, så det er rigtig godt, Brian, det er rigtig godt. Lad os lige kigge. Hvad står der her? Hvad står der her? Hvad står der her? Hvad står der et eller andet, et eller andet sted, så står der noget vigtigt. Det er en 1, 4. Jo, det her er et F-stop 4. Ja, fordi den kan ikke lukke mere lys ind. Der var den. Så, så ringer klokken også. Jeg skulle også lige være klar for, hvad det var, jeg sagde. Vi skal have den her med. Min favoritlins. Og favorit inden for blog, blogging-linsen. Og så skal vi have sådan noget her med. Det er ståluld. Og ja, man kan faktisk sætte ild til stål ud. Så det er det, vi skulle gøre i dag. Derfor har vi lagt med. Og til det her formål, der vil jeg næsten foreslå, at man... Man kan selvfølgelig godt tage snor, man kan selvfølgelig godt gøre så meget andet. Men et piskeris er ikke noget, jeg anbefaler, men det er der andre, der har, der er kommet... Bare lige ud af skærmen her. Kom lige ned i skærmen igen. Det er fordi, jeg er nødt til at have lidt af brudt med, og jeg er nødt til at have, have lidt af hovedet med. Men man kan simpelthen stoppe det der hernede i, det skal jeg nok vise når vi kommer ud. Så vi pakker lige den her rigtig, rigtig godt, så det passer til det, vi skal. Saks, det er der ingen grund til, fordi jeg har lagt snoren til side. Øh, den her, det kan jo være rigtig godt i forhold til, at du skal have noget kontravægt, hvis den her ikke vejer nok, når du skal stå og svinge rundt. Nu skal jeg lige se. Øh, jeg står lige og svinger den her rundt. Ikke? Den, den svinger vi lige rundt her. Woo! Og det går lidt stærkt der, ikke også? Men, men, men når den så kommer længere og længere ud, så bliver den jo sådan en, en, en og så kan man jo lige tage... Det larmer sikkert helt vildt dejligt. Kan man tage hængelåsen og smide i her, så man giver den lidt kontra. Eller giver den noget mere ballast, eller noget mere vægt, eller et eller andet. Så kan man låse den. Og se, så har du lige pludselig en meget, et meget tungere... Og det er ikke et våben, det her, vel, folkens, for djælen da. Det er til kunst. Det er til kunst. Det gør i kunstens tegn. Så må man godt, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad stridserne lige siger, hvis de møder en med sådan noget her. Det, det kan jeg svært svare på, for jeg har ikke prøvet det nu. Åh, oh, hvor raffer det. Det her hernede i, sammen med det her. Og jeg er nødt til at fortælle jer noget omkring det her. Det her, det skal ikke være... Hvad gjorde vi med dem? Ligger de stadigvæk ude i bussen? Nå, du kan i hvert fald få nogle med sæbe i. Og du kan få dem her, som bare er rent ståluld. Og det skal være dem rent ren ståluld, fordi sæbe og, og, fugt og alt muligt andet, som der er i de andre, gør det svært for dig at antænde dem. Så derfor vil jeg klart anbefale, at du bare... Og nu, nu, skal det heller ikke være en reklame. Men jeg har købt dem her i en butik, der staves forkert. Og det er byggevarer. Øh, bygge hvad hedder sådan en, byggemateriale, butik, og ting, sådan noget, hvor man kan købe dem her. Og det var ikke reklame. Så hvis du selv kan gætte dig til det, og hvis ikke, så kan jeg sige, at det er rød skilt med hvid skrift, og det er stadig forkert. Sådan. Så jeg håber, du har gået i skole, ellers skal du ikke gøre det her. Så ved du nemlig, hvordan du skal slukke og, og bekæmpe og sådan noget. Håber jeg, før du kaster det ud i sådan noget her. Og jeg tager lige en mere med lys med. Den er ikke så skarp og så effektiv, som de andre er, ja, men den, den, har en effekt af en eller anden art. Sådan der, ikke? Det var mit udstyrskasse. Så har vi stadigvæk lige noget mere. Fordi, for at I kan se, hvad jeg laver derude, så regner jeg med, at tage go. Så regner jeg med, at jeg tager mit GoPro med, og så sætter jeg det oven på den her. Forestil jer, at det her det er kameraet, I har derovre. Ikke? Det er jeres kamera, det er jeres vinkel. Jeg bruger bare det her for at illustrere. Yes. Så liker vi lige ind på facen. Så tager du den her og sætter her på kameraet. Og det er jo så, fordi det der kamera, det er det, der skal skyde billeder. Så for at jeg kan skyde en anden med video, så tager jeg simpelthen mit GoPro og sætter på toppen her. Så styrer den selv ISO osv. videre så kan jeg altid lige gøre sådan her, så kan jeg lige vise jer, hvad det er, jeg har gang i. Og den kan jeg bare shiny, shiny. Det kan I godt se. Det er bare fedt. Godt, vi, slukker lige, vi skruer lige lidt ned for en Sådan der. Så, har, så, så vil jeg selvfølgelig ikke gøre det, når jeg skal tage billedet. Men I kan få lov til at se, hvad det er, der foregår derude. Og hvor jeg stiller mig, og hvad jeg kigger efter osv. videre. Det tænker jeg, det er det, vi gør. Og så går vi ellers ud. Vi skal have noget, vi skal have noget mere lys med for at det her mission her, den kan fuldføres, så skal man bruge sådan en her. Hvad er det, Brian? Det er et treben. Det er det, vi også kalder en, en, tripod. Et stativ. Noget, hvor du kan stille dit kamera på. Så når du går væk, så skal du have langtidseksponering på og mange andre ting. Men de ting, tænk, dem tænker jeg, at vi kigger på, når vi er ude i marken, så står jeg højst sandsynligt og, og fin finindstiller, justerer og gør ved, til jeg ligesom tænker, nu er den der. Vi skal have noget mere lys med. Lys er altid godt, det er sjovt, og det kan give nogle forskellige effekter. Og man kan måske også lægge dem om bag noget, og så lave silhuetter og så videre. Der er masser af muligheder. Det er det, der er fedt ved mørke billeder. Du kan lave mange ting. Det er fedt, det er sjovt, det er underholdende. Vi skal selvfølgelig også have noget varmt tøj med, for det er jo som sagt køligt. Det er køligt tiger derude. Og til det formål har jeg valgt en hætte, tror fordi jeg ikke har så meget hår på hovedet. Jeg tænker, du skal måske overveje en hue, en hat eller en kasket, for det er gløder, vi arbejder med. Og hvis de ryger ned i nakken eller håret eller et eller andet, så siger det måske, pff, dum idé. Så jeg, jeg, vælger så simpelthen at sige, at tage min hætte, med. Så kan jeg nemlig lige putte min hoved i. Det bliver mega smart. Jeg har mine briller på. Så tror jeg faktisk, vi er ved at være klar til at tage af. Men jeg sætter simpelthen lige mit GoPro på kameraet derovre fjerner, øh, fjerner mikrofonen overfra. Og så tager vi den her sæt ovenpå, så vi har lys og vi har GoPro til at følge sig ad. Det bliver noget værk, kan jeg se, men det skal, nok, det skal, nok, det, skal nok, blive godt. Det er jeg sikker på. Jeg er optimistisk omkring det her. Ja. Jeg tror, at vi er... Øh, vi kører den over på GoPro, når jeg begynder at optage igen. Det bliver, det bliver den næste ting, tænker jeg. Jupper.